Hej og velkommen til Mere Engagement Nu. Mit navn er Morten Brygger, og jeg er ledelsesrådgiver for virksomheder og ledere, som har kendt, at den type ledelse, der har bragt dem succes hidtil, ikke kan bringe dem succes i fremtiden. Vi lever i en stadig mere digitaliseret verden, og forandringerne sker med højere hastighed, end vi har været vant til. Det klareste bevis herpå, det er, at Gallup har foretaget en undersøgelse af engagement, og den viser, at 79% af danske medarbejdere ikke er engageret i deres arbejde. Det synes jeg er et skræmmende højt tal, og det har jeg sat mig for at gøre noget ved. For at medarbejderne skal blive mere engageret i deres arbejde, så er der 3 ting, der skal være til stede. Det første det er, at der er et formål med det arbejde, de laver. Det betyder, at de selv er med til at skabe det formål for deres arbejdsopgaver. Den anden ting det er, at de skal have lov til at mestre de arbejdsopgaver, de sidder med. Det betyder, at de skal have lejlighed til at lære, have mulighed for at lære. Og der er det vigtigt, at du som leder støtter dem i den læring, og ikke kun følger dem op på, hvordan de leverer, men at hvad de har lært igennem den her proces. Den tredje ting, der skal være til stede, det er autonomi. Og medarbejdere, som oplever, at de har autonomi i deres arbejde, de er automatisk mere pligtopfyldende. Pligtopfyldelsen gør, at de bliver mere engageret i deres arbejde. Sidste faktor, der er afgørende for medarbejdernes engagement, det er, om der er tillid i teamet. Og tilliden handler i mindre grad om man er god til at dele, hvad man har foretaget sig i weekenden, og hvad for en ferie man skal på, og i langt højere grad, hvor meget medarbejderne på eget initiativ rent faktisk går til hinanden for at bede om hjælp, eller spørge om råd i forhold til at løse en opgave. Tillid, det handler om man kan stole på hinanden. Og for at du kan vide, om du kan stole på en anden person, så start med at stole på den person. Er du lige så modig, som de ledere, jeg allerede har arbejdet sammen med? Erkender du også, at du er nødt til at gøre noget andet ledelsesmæssigt? Tror du på, at læring er vejen til succesfuld levering? Så kontakt mig, Morten Brygger, Mere Engagement Nu.